finde ud af, hvad vi gør. Hvis vi skal aflevere det der om en time, så bliver vi nødt til at komme i gang. Det kan vi ikke rigtig nå på nogen måde. Alle andre er stort set færdige med deres film. Vi kan jo ikke bare aflevere det halvt. Altså, vi er jo ikke en skid færdige. Nej, det tænker jeg. Vi kan jo heller ikke bare droppe det. Sygt sur. Ja, Poul, han bliver fanget ud. Det ved jeg ikke. Jeg gider bare ikke. Jeg skal gå ind og sige, at vi ikke har noget. Det gider jeg ikke. Fri! Fint, så det ser jeg. Super. D. Ø. D. Poul? Goddag, Klint. Tag plads. Nå, hvad så, Klint? Det er fordi, vi har ikke noget at få lavet den der film, så vi har egentlig ikke rigtig noget at aflevere. Så det er ligesom vores situation. Det var ikke godt, Klint. Hvad laver du, Poul? Vi skal bare lege. Vi skal bare lege, Klint. Jeg tror også, jeg skal til team nu. Så. Klint. Du kan ikke slippe væk nu. Husk at lave dine lektier! Nå! Ja! Du kan ikke gemme dig! Nå! Kom væk med dig! Det går ikke, Klint. Klint! Ja, Klint! Ja, du var i gang med at sige noget. Nå, ja, det var bare om det så okay, vi ikke aflevede den der film, Poul. Ja, selvfølgelig. Den er ikke så vigtig alligevel, den film. Nå, tak, Poul.